Velkommen til Sydjurs, velkommen til dagen derpå efter en spændende valgaften og en dramatisk valgnat, hvor valgets dark horse, Ole Bollesen, faktisk gik hen og løb med borgmesterposten for snuden af SF'eren Kirstine Bille og Claus Wistoft. Ole Bollesen fik sammen med Socialdemokraterne et glimrende valg og kom op på 8 mandater, og da den røde fløj samlet set faktisk fik flertal i Sydjurs byråd, så stod valget reelt mellem Ole Bollesen og så SF'eren Kirstine Bille. Ole Bollesen og Socialdemokraterne havde dobbelt så mange mandater som SF, så i sidste instans var der egentlig ikke så meget at rafle om. Ole Bollesen sad på borgmesterposten. Ole Bollesens sejr, Socialdemokraternes sejr, den røde fløjs sejr, rejser nogle forskellige spørgsmål her i Syddjurs. Det gælder blandt andet den borgerlige fløj, hvor den nuværende borgmester Claus Wistoft, som jo tabte valget, skuffet stillede sig frem i aftes og sagde, at han ville overveje sin fremtidige politik. Og det er virkelig dårlige nyheder for den borgerlige fløj, fordi han har ikke rigtig nogen aftager herude. Så jeg er sikker på, at i de kommende måneder, der vil den borgerlige fløj arbejde hårdt på at få svar på, om Claus Wistoft vil fortsætte efter den byrådsperiode, vi nu går ind i, og om der er nogen, der kan løfte arven efter ham. I det hele taget så bliver det nogle måneder, hvor hele Syddjurs byråd kommer til at arbejde sig på plads. Ved valget i går, så var det faktisk sådan, at der kom 13 nye medlemmer ind i Syddjurs byråd. Det betyder, at når efter nytårsskiftet sidder 13 nye ansigter ud af de 27 i byrådet. Det vil selvfølgelig give en afklarende periode. Man skal finde ud af, hvad vil de, hvad kan de, hvor store er deres ambitioner. Man skal simpelthen arbejde sig på plads. Så det bliver rigtig spændende at følge, hvad det giver for en dynamik i byrådet. Ja, og så er vi jo Syddjurs, så det store spørgsmål er selvfølgelig, kunne Ole Bollesen skal blive kuppet? Umiddelbart er der ikke noget, der tyder på det. Han har lavet en bred konstitueringsaftale, hvor han har fået Venstre med og givet dem nogle indflydelsesrige poster. Han har også fået de andre borgerlige partier med. De eneste, der står indtil videre, står udenfor, er Dansk Folkeparti. Dog vil jeg sige, at Ole Bollesens personlige stemmetal ligger omkring 1000, mens Kirstine Bille har fået næsten tre gange så mange, og Claus Wistoft har fået over tre gange så meget. Det betyder jo nok, at der er nogle vælgere, nogle borgere og måske nogle politikere, der sidder og tænker, at det nu også helt rimeligt. Burde det i virkeligheden være en anden, der var borgmester, en der havde bredere opbakning i forhold til det personlige stemmetal. Så det kan sætte nogle ting i gang. Vi kan ikke udelukke noget. Vi følger situationen time for time, døgn for døgn på stiften.dk og på vores Facebook-sider. Så skynd jer at klikke ind og følge med. Der kan sagtens nå at ske noget her i Syddjurs.